Hej og velkommen til den her video i dag. Det her det er min første vlog, jeg laver nogensinde her på min kanal. Så det bliver nok lidt dårligt, ja. Men lige nu der sidder jeg faktisk og spiser aftensmad. Derfor det er, jeg får lige en aftensmad. Og så sidder jeg og ser, hvad det var, Jake Paul Vines, Best Vines. Ja, i hvert fald ses lige om lidt igen, når jeg har spist. Så har jeg fået spist min aftensmad. Nu vil jeg gerne prøve at vise jer noget, som I skal prøve at gætte. Det er, I skal gætte, hvorfor en af de her, jeg har sådan 2 flasker, og så skal I gætte, hvorfor nogle der er sodavand i. I får lige lov til at se det her nu. De kommer her. Så tilbage det her klip. Det er det her, I skal gætte, hvorfor en af de her 2 her, der er den ægte, og hvorfor en der er den falske af de her 2 her. Nede i kommentarerne skal jeg skrive, hvis jeg tror, det her det er den ægte, så skal jeg skrive 1. Og hvis jeg tror, det her det er den ægte, eller falske, altså den der. Ja, hvis I tror, den er falsk, nummer 1 er falsk eller ægte, eller nummer 2 er falsk eller ægte. Skriv det i kommentaren. I hvert fald, ja. Videre til næste klip. Nej, prøv lige. Hvis jeg har lyst, add mig på Snapchat. Der hedder jeg. Det er der. Hvis jeg har lyst til det. Sådan. Næste klip. Og så igen. Jeg håber, I kunne lide den her lille vlog på en måde. Eller et vlog. Den er ikke så lang. Men tænk på det, min første jeg nogensinde laver. Jeg skal nok love, at der kommer til at være mange flere, der tager meget længere tid. Det skal jeg nok love jer. Men jeg vil så for i dag, der vil jeg stoppe den nu. Det eneste jeg siger, det er tak fordi I så med. Og husk like og subscribe, hvis du ikke har gjort. Hej.